Det har været længe undervejs. Nu er det her. Sponsorprogrammet for skolebørn i Misaka, som giver dig mulighed for at sikre et barn skolegang og et ernæringsrigt morgenmåltid for kun 75 kroner i måneden. Dit bidrag går til at hjælpe forældreløse og særligt udsatte elever. De må leve med usikkerheden om, hvor længe de kan få lov at være i skolen, fordi familien ikke har råd til at betale deres skolepenge. De må indlære på tom mave og ofte gå mange kilometer for at komme i skole. Dit bidrag kan sikre en stabil hverdag, større sundhed og bedre muligheder for indlæring. Vi har brug for at handle nu. Skolen i Misaka opererer på et lavt økonomisk budget, og alligevel ser det ud til, at de næste år må lukke 8. og 9. klasse af økonomiske årsager. Dit bidrag hjælper dit sponsorbarn, men det er også med til at sikre, at der er midler til fortsat at drive en god skole i Misaka. En livsnødvendighed, hvis vi vil være med til at befri den her generation fra fattigdom et barn ad gangen. Så gå forbi vores hjemmeside, udfyld formularen og tilmeld dig programmet gerne allerede inden udgangen af i år, så vi fra januar er klar med mad og skolegang til flere børn i Misaka. Tak for din støtte.